Ja, jeg må indrømme, jeg har godt nok fået huden på i dag. Kan I se, står vi her nede i mosen. Skal I gang med at fange noget? Ja. Det er da så hyggeligt. Nu var det heldigvis ikke så længe, så hvis det giver tøv af igen, så skulle det gerne være sort myg. Det glæder jeg mig til. Det er rigtig godt at fange sort myg. Det er godt for ens fisk. Og skal I have den til at lege jeres fisk, så fang sort levende myg. Der er ikke noget der bag. Ja, så efter nogle træk, så kan I se, så er det helt isfrit her. Og nu er det ikke for det. Jeg tror faktisk ikke isen herude, den er særlig tyk. Men jeg hørte så her, hvad det i forgårs, kongen fortalte mig, at der var nogle knægte, der var ude på Nordborg Sø. Okay. Så begynder man, ja, men de er nu helt normalt. Jeg kan jo huske fra mig selv som knægt. Hvis isen var 5 cm, så kunne den der bære. En gang imellem. Det kostede en gang imellem, vi røg i vandet og sådan lidt. Men ja, så blev man lidt våd. Der kender sig ikke noget i år. Der gik engang nogle knægte til ned i Egensund, hvor faren kørte ud på. Men det var vist i 63. Og der forsvandt det 2 knægte desværre. Meget bedrøveligt. Men som sagt, vi var mange knægte, som var ude på isen. Da engang 5 cm, så kunne den holde os. Selvfølgelig var de heller ikke så meget dengang, som jeg gør nu. Nu er jeg blevet til et mandfolk i vej, dem plus 100. Så det var jo. Ja, jeg holder lige en lille pause for at få lidt varme i fingrene. Men sådan er det. Ja, ja. Ja, så er jeg da kommet hjem. Så har jeg så lige fyldt spanden lidt op med noget frisk vand. Det er ikke fordi det har noget praktisk betydning. Men så er det lettere at sortere ned i bunden. Kan jeg se, I kan godt se det, Daphne. I kan også godt se, det er myg. Det kan I ikke, om I kan, men det er det i hvert fald. Men så er det som de, det kan godt være lidt sådan noget meget fint skidt. Og nu lader jeg den så stå sådan lidt. I kan se, den står lidt på skrå. Den står 5-10 minutter. Det er altid et eller andet at lave ind i. Kvar i rummet, så lader den stå, og så samler skidtet sig normalt herinde i det hjørne. Og så tager jeg lige og sorterer det hele henover. Ja, jeg har jo det her sisat, som I kan se. Lige sammen så, 1500. Så sætter jeg lige den store. Den tager så det grove. Og det plejer at gå rigtig godt. Det er ikke noget problem med det. Men det var jeg ved ikke, det blev ikke så meget igen der, det kan jeg se. Men stadigvæk, det er til mine avlsfisk og diverse andre. Så det er godt nok. Ja, så har skidtet sat sig på bunden. Så ser jeg, det svømmer lidt andet med ovenpå, men jeg har sgu så meget andet med i forvejen, så. Nu håber jeg sådan set, at I kunne se. Jeg kan se de klare myg der imellem. Det er jo noget rigtig godt foder. Jeg nok ikke tror, det er på højde med de sorte myg, men det er mange, der bruger de klare øje i opdrættet. Og ja, det ser godt nok ud. Så nu vil jeg lige hælde igennem min si, og så må vi se, hvad det bliver af det.